Hej. I denne omgang skal vi lære lidt om de her to skavanker. Det er en trekant og en cirkel med eller kryds i. De her navn, det er et genstandsled, den er trekant. Og den her bold med et kryds, det er omsangsled til grundled. I første omgang skal vi lige lære lidt om det her trekant der. Den putter vi lige herop. Så tager vi lige den her sætning her, hvor vi kan sætte genstandsled i. Men først egentlig, vi skal lige sætte udsagnsled og grundled. Det kan du have ret i, en lille Andreas. Så, I ved godt, hvad udsagnsled er. Det er at eller jeg. Det er til sidst, kan man sige, sæt at eller jeg foran det. At til, jeg til, sidst jeg, at jeg. Man kan sige, jeg fangede. Så der. Så, vi sætter udsagnsledet under fanget. Det er en kæmpe vold. Og så for at finde grundled, der spørger du, hvem eller hvad fangede? Og hvem eller hvad fangede, det gjorde vi, så vi sætter krydset lige under vi. Og så når du endelig skal til at finde genstandsled, så kan du det ved at sige, hvem eller hvad. Så plusser du det her udsagsled og grundledet. Og spørger du, hvem eller hvad fangede vi? Så hvad fangede vi? Vi fangede musen. Og det er sådan, man finder genstandsled. Og så nu skal vi høre lidt om omsagnsledet til grundled. Og til at finde omsagnsledet og grundled, så tager vi lige den her typiske sætning her fra en skole. Hedder du virkelig Hannibal? Ja, det gør jeg. Så tager vi lige den her sætning her. Hedder du virkelig Hannibal? Hvilket? De to drenge snakkede om og spurgte hinanden. Her skal vi finde et udsagsled, et grundled, et genstandsled og et omsagsled til grundled. Og så lige tage den der genstandsled dernede. Nu smider vi lige genstandsledet ud. For det skal vi nemlig ikke bruge i den her tekst. Nu finder vi udsagnsledet, og det putter vi under heder. Nu finder vi grundledet, det putter vi under du. Man finder omsagsled ved at spørge med hvem /hvad plus udsagsled til grundled. For eksempel, hvad? Okay. For eksempel, hvad hedder du? Så hvad hedder du? Det gør Hannibal, så derfor skal omsagsled til grundled være under Hannibal. Fordi det er næsten altid sikkert, at der er et omsagsled til grundled efter disse 4 ord. Det er ordet være, ordet blive, ordet hede og ordet kaldes. Tak fordi I så med. Jeg hedder Andreas. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med.